Hej alle sammen og velkommen til den her video igen. Jeg har min hustru med, og vi skal på mandetur. Gæt hvad vi skal, Max. Hvad? Sig hvad vi skal. Hvorfor vi skal det. Kan vi huske det fra en anden video? Så må du gerne åbne. Nej. Har du købt billetter til Dima? Nå ja, ej, ja, det har jeg også filmet. Hvis der er nogen, der følger rigtig godt med i vores liv, så ved I jo godt, at det er omkring nu, at der er et vist kunstner, der spiller i København, som jeg har fået i gave. Så vi skal simpelthen til vores første koncert sammen. Ikke så meget, Pjat. Se med. Ikke tage det med. Så sidder vi her i togvognen, vi er endelig kommet afsted. Martin, kan I lukke dine øjne? Ej. Nej, hvad er det dog? Jeg laver den gang på gang, og du hopper på den hver gang. Vi skåler, fordi det er torsdag, og vi skal til Dima. Og vi er i live, og klokken er nok 6 eller andet sted i verden. Husk at leve livet. Liden ud. Just living life. Very beautiful big city. There is not many people because torsdag. Her omkring på disse kanter, så er det meget normalt at filme i offentligheden. Ja, så du gør bare sådan her, Max. Undskyld. Nu skal vi finde vej hen til vores hotel. Vi skal lige have noget sminke på, så skal vi ud og spise. Sankt Thomas. Ring to the bell. Nu har vi fået vores værelsesnøgle. Leila, luk din øjne. Nej, der var fandme en til. Nu stopper festen. Wow. Det er godt nok fint. Har jeg nøgle i toilettet? Hey. Giv mig et D. Hey. Giv mig et etal. Etal. Giv mig et M. M. Giv mig et A. A. Hvad siger det? Om 2 minutter, så begiver vi os ud fra hotel, så vi kan finde et sted at spise. We are looking forward to it. Huh? Det bliver... Hva? Du hørte det godt selv. Nej, du sagde, we are too looking. Vi har jo taget en vin med hjemmefra, som man faktisk ikke gør på et hotel. Men det gør vi i vores familie. Og så var jeg lige nede i baren og spørger, om hun åbner den. Super duper akad. Skål. Jeg siger altså ikke, super. Og der er en hjørne mere. Det var virkelig en god koncert, og vi endte med at tage i byen med alle mulige, vi ikke kender, selvfølgelig. Den her video her, der er nok ikke så meget historiefortælling og rigtig god redigering. Det var bare en hverdag, hvor vi havde en super fed oplevelse, som vi gerne vil dele mere. Nu er vi kommet hjem fra vores skønne koncert. Vores hvad? Hvad? Hvad sagde du? Vores skønne? Skønne koncert. Nu skal I se, hvad vi har købt. Og det var Dima, tror jeg. Det er jo mega, mega big insight. Hvad du prøver at sige? Jeg vil bare sige, at det er F-ordet mega sejt. Okay. Det ser f***ing sejt ud. Ja, det gør vi virkelig. Det her, det var vores allerførste koncert. Det var faktisk virkelig godt. Ej, hvad? Max? Ja. Skal du have din burger? Altså, du ved godt, vi skal gå her lige om lidt. Rigtig lalle. Vi skal gå lige om lidt. Skal du have din burger? Ja. Er du okay? Du er hedder super lødre, mand. Skal jeg bare smide din burger ud? Nej, jeg skal ikke spise den. Godmorgen, Max. Godmorgen, alle sammen. Hvordan har man det? Ikke så fantastisk. Ja. Faktisk. Min næse er stoppet, men der er ikke noget derinde. Nu er vi kommet hjem i Vojens igen. Puha, det var dejligt. Puha. Vi er hjemme. Har I haft det godt? Nej. Hvad laver I? Det er bare fordi, jeg har været ved at lave noget klart med. Det var da ikke den velkomst, vi havde regnet med, vel? Nej, jeg havde regnet med, at de stod med flag. Kunne vi da også godt have
gjort. Nu har I jo været væk i et døgn. Er der sket noget mega vildt eller crazy, mens vi havde det? Jeg har fået blomster. Ikke far og regner med. Nej. En gave til mig selv. Til Hanne fra Hanne. Naja, vi er hjemme. Det var det for vores koncert. Hvad du sagde? Det var det for vores koncert. Har I lagt mærke til noget rigtig nyt ved Leila, som ikke er helt nyt længere? Nej, jeg kan ikke høre dem svare, Max. Nej, Max, det har vi ikke. Okay. Hvad er det dog? Hvad kan det være? Leila har fået sit bøjlag, som hun har på i 4 år. Og det er rigtig sjovt, at vi lige nævner det, Leila, fordi det har jeg faktisk filmet. Og så lagt det ind i en mappe på min computer og glemt alt om før. For en dag siden. Tjek lige det ud, og upsi-upsi, så lå videoen også lidt længere. I stedet for 4 minutter. Så er vi her igen. Jeg er lidt ved at græde. Ved at græde? Må jeg se? Hvorfor er det sådan? Det ser det. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg ligner et hamster. Min tandkød er godt nok hadet, men det kommer op igen. Nu skal Leila prøve at spise første gang uden bøjle. Oh my god. Det er rart. Ej, det ser helt vildt mærkeligt ud. Ej, jeg bliver sygt sådan her. Det er en mærkelig fornemmelse, eller hvad? Jeg vil især, når I står, som der stiger. Jamen, hvad fanden skal vi ellers gøre der? Ej, det er sygt pænt. Tak fordi I så med. Det var en meget, meget dårlig, mærkelig vlog. Ej, der må da super gå ned ved København, bare ikke når vi kommer hjem. Men vi ses. Ja.